vi starter. Hold godt fast på det hele. Husk teknikkerne. Ram dig så højt du kan. Få de skuldre ned. Og lyv lydlåsen og hold på gas og vind. Vi arbejder i neutral lændespejl så ofte vi kan. Så fedt med det. Og jeg håber, at jeg artikulerer godt nok i den her video, for jeg har desværre ikke sådan et fint system med mikrofonen og sådan noget. Så vi tager den som den er. Løfter højt op. Ram din holdning. Stræk dine arme eller hold fast på baglårene. Hold nu løftet, mens du læner tilbage til 50 Shades of 100. Så det er ikke en helt 100. Ruller ned. Sørg for neutral lændesvej. Armene spændes hele vejen igennem. Og pumper 1, 2, 3, 4, 5. Pust ud. 2, 3, 4, 5. Vi kan næsen ud gennem munden. Måske løfter du benene til tabletop. 2 mere. Måske strækker du dem ud. Oppe eller nede. Pas på din krop. Lyt til din krop. Roll up. Rul hele vejen op og sidde. Rul ud over dine ben. Indånding tilbage. Udånding op. Indånding tilbage. Udånding op. Og jeg har vist glemt at sætte håret, inden jeg startede videoen. Så det bliver hyggeligt med hår over det hele. I ansigtet. Sidste gang. Vi tager bare 6 af dem her. Og pustet, kom op og lav en spine twist. Drej til den ene side, pustet, drej til den anden side, pustet. Løft dine hjuler så højt du kan for hinanden. Bækkenet står fuldstændig stille, og din ryg er stærk. Strækker dine arme, ruller hele vejen ned igen til upward. Vi skipper rolling like a ball. Tag fat i skinnebenene, udhul maven, luk for kasse vand. Ruller hovedet, nakke og skuldre op. Benene, eller venstre ben ud til single leg stretch. 8, 7, 6, neutralt lændesvej. 5, og trækker vejret ind, puster ud. 2, 1, double leg stretch, 6 stykker. Inden stræk dine arme op, ben frem, cirkel armene, pust ud, kom ind. Husk du må ikke løfte numsen ud, bøj knæene ind, men pres sædefødderne ned mod foden. Løft din overkrop. Træk ind, pres dine fødder hårdt sammen. 2, 1, scissors. Løft et ben op, træk 2 gange, skift, træk 2 gange. Træk, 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 træk. Ånder ind, husk ud. Eller dobbelt. Trækker vejret ind. Puster ud. Sidste gang. Og lower lift. Hænderne bag på baghovedet. Roter tæerne lidt ud af. Sæt benene ned. Pust ud. Løft dem op. Indånding sænk. Husk at du må ikke få dem ind over maven, fordi så runder du for meget læg med hænderne. Og halen skal jo blive ned. Jeg tror, der er 3 mere. Afhængig af, hvor mange vi laver. 2. Løft din overkrop, husk det. 1. Så er det crisscross på din knæ. Drej til den ene side. Drej til den anden side. Så videre. Trækker vejret ind. Puster ud. 4, 6 mere. Trækker vejret ind. Puster ud. Og 2, tror jeg nok. Og den sidste. Op og sid, spine stretch forward. Benene åbnes, armene frem eller ned i gulvet. Løfter op over en pigtrådshegn. Løfter tilbage op på den første side. Udånding over på den anden side af pigtrådshegnen. Og indånding op. Og udånding frem. Prøv at forestille dig, at du klemmer i
eller andet hårdt imellem dine ankler. Spænder dine baller og løfter tungen. Og den sidste. Kom helt op og sidde. Korkskub, samle benene, skubbe lidt frem, rulle ned og benene i luften. Cirkle benet den ene vej rundt, pust ud og løfter. Halen bliver nede. Og pust ud, ribbenene bliver nede. Begge ben følges ad, så du klemmer dem hårdt sammen. Kigger ned med øjnene. Og en sidste gang fra den ene side til den anden side. Så er det sagen. Rulle op og sidde. Åbne benene. Og nu roter til den ene side. Og rulle ned over pigtårnen. Skub imellem bæresnakken en enkelt gang. Rulle op på rygmuskulaturen. Drej. Pust ud. Så kører vi. Helt op hver gang. Som en robot. Sidste gang. Smæk alt, hvad du har i ryg og mave. Og så er det swan. Begge ben samler du op. Den anden ende af måtten. Skuldrene ned i baglommen. Albuen ind og krammen. Roter over forsiden åben. Inderen løft op og skrab din ribben frem. Klem lige skulderbladene. Løft lige hænderne. Pust ud og kom ned. 5. 4. 3. Maven må ikke spille ud. 2. Så støtter du ikke nok op om din længere. 1. Godt. Og så er det op i en planke. Skål op. Det er lidt utraditionelt, men nu tager vi lige serratus press. Sænker brystet en lille smule. Løft det højt. Sænker en lille smule. Løft højt. Så du må ikke plaske sammen, når du sænker ned. Men du skal skubbe op. Skub ribben op. Det forreste ribben smækker sammen og løfter dine rhomboids fra hinanden, din skulderblad, din serratus. Og den sidste. Kom ned igen, fold benene og rulle ned til shoulder bridge. Hele vejen ned. Så fødderne parallelt ned under knæene cirka. Rul hovedet, den anden ende. Rulle numsen op. Du kan vælge at artikulere din rygsøjle eller rulle dem op viv for viv. Du kan også holde neutral vendesvej og bare hæve og sænke. Afhængig af hvad der føles rarest for dig lige nu. Lige nu så tror jeg, at min ryg er varm nok til, at jeg bare kan løfte og sænke. Ligesom en lige ryg her. Så får jeg lidt mere baglov og bage ud af det. Imens jeg nu løfter og sænker mig op her, så holder jeg ribbenene lukket på forsiden, så ikke noget mere strikt brystet op i luften. Du trækker dig ned mod fodenden, placerer alle 10 trædepoter ned i madrassen eller ned i underlaget, så du rigtig kan få wrappet alt, hvad du har på bagsiden. Jeg synes, vi tager 8 mere, så husk at komme helt op og spænde helt op. Sådan lidt Jane Fonda-agtigt. Måske knap så frækt. Og 2, tror jeg nok. Og bliv op på den sidste, lige fuldfør det hele, for at se, om man kommer helt ud i huden og aktiverer de små muskler i huden. Og hold hele vejen ned. Bøj knæene ind til brystet. Rul hele vejen op og sidde. Op til swimming. Armen frem, skuldrene ned, maven hen, ligesom før. Løft højre arm, venstre ben, skift. Venstre arm, højre ben, skift. Højre, venstre. Og skift, så kører vi hurtigt. Ånder ind, puster og ind gennem næsen, ud gennem munden. Husk skuldrene ned, maven ind. Lås din knæ så godt du kan. Og den sidste planken igen. Og hold planken. Dyb indånding,
Bøj det højre. Nej, bøj bare et knæ. Og smid dig ned på hoften. Så tager vi lige en sidekick. Det er sådan lidt tilfældigt, hvad jeg finder øvelser, fordi det skal jo gå hurtigt. I skal jo ikke bruge hele tiden på træning. Bare en lille hurtig quickie her. Bær om 2 mere, hvor du cirkler. Ryggen står stille, hoften står stille, modsat retning. 8, 7. Parallelt fod med gulvet, så hælen ikke falder ned. 4. Prøv at strække benet så meget du kan. Og den sidste oppe side. Modsat side. Hånden ned under. Skulderen lidt forløbet, benene frem og ribsene løftet over cirkler. 8, 7. Så stramt på sæt. Forlæng din holdning lige meget hvad. Så vi altid er klar og aktiv. Hvis der skulle ske noget spændende. Modsat retning tilbage og fremad. Ikke svinge og gynge, men før. 3 mere. 2 mere. 1 mere. Og den sidste kommer op og sidder. Det hele strækker. Håber jeg det hele så fjollet ud. Løft et ben henover det andet. Hiv i skinnebenene og ram derop. Tag den modsatte arm og sving rundt om knæet. Så drejer du kroppen 180 grader over kroppen. Træk vejret dybt ind. Pust. Prøv at løfte flot op, så den bagerste hånd presser ned lige bag ved ballen og løfter. Drej dine skuldre mere. Så ribbenene prøver du lige at se, om du kan dreje en lille smule mere. Løfter din nakke. Og kommer tilbage igen. Det du lige har haft inde til brystet, trækker mig helt ind over, hvis du kan. Så knæ er over knæ. Løfter dig flot op, hiver lidt i knæet og læner dig frem. Prøv at se, om du kan få et stræk på bagsiden af det ben, der er nederst her. Måske også lidt på hoften. Imens vi prøver at strække her, så lad være med at falde forover helt sådan på ryggen. Men prøv at se, om du kan trække skuldrene ned, skyde hjertet fremad. Ånd dybt ind i pustet. Så om du kan komme lidt længere ud over. Og kom op igen. Modsat ben. Træk, løft og træk bagover. Tag nogle dybe vejrtrækninger op i din brystkasse. Løft din lændryg ved at skubbe med den arm, der er i gulvet bag ved dig. Op med hjertet og brystkassen. Dyb indånding. Dyb udånding. Kom tilbage til midten. Lad benet komme helt henover. Og se om du kan nå dine fødder. Din fod. Løfter flot op. Prøv at skubbe hjertet fremad. Skuldrene tilbage. Navlen ind. Og se om du kommer en anelse længere frem. Og kom tilbage op igen. Du skal ned lige på maven. Vi skal strække forlovene. Bøj et valgfrit ben ind og op. Hvis du har brug for hjælp, kan du måske have et håndklæde eller et bælte liggende, du lige kan svinge rundt om, så du kan købe fat i dit ben uden at få krampe. Når du så ligger her, så prøv at se, om din hofte her kan komme ned. Altså halen lidt ind under dig, ude i en længesvar. Og så se, om du kan hæve dit knæ, men ikke hoften og numsen. Det skal blive nede. Så du hæver knæet op
af væggen bag ved dig og strækker knæet ned mod fodenden, mens du hæver foden til numpen. Ånd godt ind. Og puster langt ud. Prøv at se, om du kan trække din navle ind. Eller løgne lydlåsen på de stramme jeans. Og stille og roligt skifter. Hold maven løftet, så ikke du får ondt i lænden. For det her stræk, det trækker også i din psoas, som jo så hiver lidt i din lænderyg. Så prøv at holde kønsbenet nede, hofterne nede. Forlæng dit bøjet bens lår ned mod fodenden og hæv dit knæ lidt op, hvis du kan. Eller bare tænk på det. Prøv rigtig at forlænge hoften og låret ned mod fodenden. Og ånder ind gennem næsen i dine lunger, så du er fri for at udvide din mave, for den skal du holde inde, så du støtter om din lænder. Og den sidste, slip forsigtigt. Og hvis du nu har tid, så lægger du dig om ryggen, armen ude i en kaktusplante, og så laver vi en lille afspænding. Hvis ikke du har tid, så vil jeg bare ønske dig en god dag. Så læg dig godt til rette. Forlæng din nakke. Sænk dine skuldre. Og så ånd ind gennem næsen på 5, 4, 3, 2. Hold vejret. Og nu 2, 3, 4, 5. Og 1, 2, 3, 4. Hold vejret. Og nu 2, 3, 4, 5. 2 mere den her. 1, 2, 3, 4. Hold vejret. Og nu 2, 3, 4, 5. Sidste gang. Og 1, 2, 3, 4, 5. Og nu 2, 3, 4, 5. Nu har du bare almindelig vejrtrækning. Lukker dine øjne. Slap af. Mærker i ansigtet, især rundt om øjnene, hvordan du giver slip på alle de fine små muskler rundt om øjnene. Mærker, hvordan ro spreder sig over dig. Mærk, vejrtrækningen er rolig. Du slapper af. Du giver slip. Det bliver stille og roligt. Du mærker moder jords tyngdekraft. Trække dig ned i jorden. Trækker al spænding ud af din krop. Det er dejligt
afslappende. Og du tillader dig selv at give fuldstændig slip nu. Prøv at ignorere mulige tanker, der vil stjæle din opmærksomhed. Prøv at holde din opmærksomhed omkring dit hjertecenter. Måske lægger du hænderne på din solarplexus og intensificerer fokus der. Mærk brystkassen hæve sig for en indånding. Mærk, hvordan du giver slip på udåndingen. Dine skuldre slapper af. Du giver slip fra top til tå. Det er dejligt at give slip. Du fortjener denne her ro. Du fortjener fred. Du fortjener afslapning. Bare mærk dit hjertecenter. Hvordan ribbenene hæver sig, og maven hæver sig på indåndingen og sænker sig på udåndingen. Lige her og lige nu. Lige her og lige nu. Her i dit center. Her er du hjemme. Hjemme hos dig.